Tjekka. Det er bare fordi, nu har jeg tænkt lidt på noget, ikke også? Og jeg føler bare ikke, at elevrådet og festivalet er nok for mig på sådan en af. Hey Silla, det er bare fordi, jeg har gået og tænkt noget af det samme, fordi selvom gys, det er jo sjovt og alt muligt og sådan noget, men det er som om, man mangler et eller andet. Tænker du det samme, som jeg gør? Jo. Fadervor, du som er i himlen, hjælp os. Hvad skal vi gøre? Hey piger, hvis I godt vil lave noget på sådan den af, så kan I da bare søge tutor måske. Ja. Roger that. Over and out. Jackie B og Suppemad on the beat. Tutorial til tutor, her kommer vi. Vi er så glade, at vi bare kan sige jubi. Step nummer 1. Saggy balls her, jeg vil gå og være sjov, så smilene bliver flere. Jeg er på den gys grind, men har også tid til jer. I får min opmærksomhed, og jeg kan godt lide bære. Også mig, mit navn er Suppe G. Men hvis du er min mormor, så kender du mig som Smilapige. Hafner nummer 2. Jeg står til jeres tjeneste. Har I brug for mig, så kommer jeg blæsende. Med vinden, pas på. Nu kommer vi og redder. Vi vil passe på jer som den gode Gud fader. Fadervor, du som er i himlen, vi skal bruge tutorer, så giv os bare stillingen. Step nummer 3. Jeg vil ikke kysse putterne, de er slet ikke min smag. Jeg vil kun kysse med smiller på en varm sommerdag. That's right. Lille Molville til Klink elsker jo din navn. Så det er bare fedt, for hun spytter bars. Fanger sned på Freddy Spendis eller farfar. No cap though, vi vil være tutorer. Please vælg os, så er I bare nuser. Er det så bare det? Ja.